I den her video, der vil jeg vise, hvordan man slår op med Judys magiske opslag. Og det er i sandhed et magisk opslag. Det er sådan et dobbelt opslag, hvor man kan strikke videre over 2 pinde. Og det ligger hernede. Jeg har slået op her i midten her, og det er jo fuldstændig usynligt. Men nu vil jeg vise, hvordan jeg har slået op. Til det her opslag, der skal du bruge 2 pinde. Hvis du skal slå mange masker op, så skal du have fat i 2 rundpinde. Og hvis du skal slå få masker op, så kan du også gøre det på 1 rundpind, hvor du holder den sådan her, ligesom jeg gør her. Jeg vil starte med at lave en lille prøve, hvor jeg viser selve opslaget, og så vil jeg bagefter lige vise, hvordan man kommer rundt på 2 rundpinde, når man har mange masker. Men jeg holder altså min pinde sådan her, så jeg har den øverste pind her, og den nederste pind her, hvor de sådan ligger oven på hinanden. Og så skal jeg have fat i mit garn. Og det har jeg her. Og jeg holder lige garnenden ind mod mig selv. Trækker lidt, så jeg har nok garn til det antal, jeg vil slå op. Og så sætter jeg garnet over pinden. Og så skal jeg lige sno det en gang. Og nu er det vigtigt, at du gør det ligesom mig, fordi det skal snos den rigtige vej. Så jeg tager det bagerste garn her, som hører til min garnende. Og snor ind over, så det ligger forrest her. Og trækker garnenden bagud. Så hvis vi lige kigger, så ligger garnet til min nøgle, altså øverst her i snoningen. Sådan der. Så skal jeg have fat i garnet. Det gør jeg ved at tage min pegefinger og min tommelfinger ind her, ligesom når vi laver krydsopslag. Hvis vi gør sådan her til krydsopslag. Jeg bliver bare ved med at holde min hånd sådan her med håndryggen mod mig selv. Den her snoning, vi har lavet her, det er altså vores første maske, så nu skal vi slå nummer 2 maske op på den nederste pind. Og den nederste pind, den får hele tiden garn fra det øverste garn, som nu er min garnende. Og den øverste pind får garn fra det nederste garn. Og garnet, det skal nedefra og op over pinden. Det kan jeg lige prøve at vise det her. Nu skal jeg nemlig slå op på den nederste pind. Så der går jeg op her, så garnet kommer nedefra og op over pinden, ind i midten, ikke? På den øverste pind, der går jeg ned her, og så tager garnet ind i midten og op over pinden. Så nu har jeg slået 3 masker op. Nederste pind med det øverste garn, indover, ind i midten, og den øverste pind, ind i midten og ind over pinden, sådan der. Sådan der. Og sådan der. Og nu har jeg 4 masker på den øverste og 3 på den nederste. Så det er det den nederste pind, som skal have garn heroppe fra. Ind over her og ned i midten. Øverste pind, nederste garn. Ind i midten og op over. Og når man laver det her opslag, så kan man godt have en tendens til at holde meget fast på garnet, så det bliver meget stramt. Så skal man så lige passe på, at det ikke strammer for meget, fordi det er faktisk masker, vi slår op her, så de skal jo have sådan samme fasthed som det, vi strikker. Så man behøver altså ikke at være bange for, at det løber nogle steder, det gør det ikke. Jeg slår lige 2 masker mere op, og jeg er nået til den øverste pind, som jeg tager hernede. Sådan der. Og så gør jeg det lige her også. Og nu går jeg i gang med at strikke. Og hvis vi lige kigger en gang, så har vi faktisk ret masker her, og hvis vi vender rundt, så prøv lige at se, så har vi faktisk lavet en række vrangmasker her. Men jeg bliver ved med at have retsiden mod mig selv, og så tager jeg lige garnenden her, som er den øverste, og lige ligger ind over her. Sådan der, og så holder jeg lige fast på den. Og så vender jeg bare pindene rundt, så jeg stadigvæk har retsiden mod mig selv, og jeg holder fast på garnenden lige her, mens jeg strikker den første maske. Så tager jeg den nederste pind og hiver ud. Og så går jeg simpelthen bare i gang med at strikke her. I retmasker. Og jeg kan bare give slip på garnenden nu, det er kun lige på den første maske, jeg skal holde fast. Sådan der. Så vender jeg rundt. Jeg har stadigvæk retsiden mod mig. Og så trækker jeg denne her række masker ind på pinden. Og det er nemmest lige, hvis man lige trækker den her ud, så der er lidt mere plads at gøre godt med. Sådan der.
Og så strikker jeg bare videre på de her masker. Sådan her. Nu har jeg faktisk strikket alle masker en gang, det vil sige, at jeg har strikket en omgang. Så hvis vi lige kigger her, har vi altså rigtig fine retmasker her, og rigtig fine vrangmasker heromme. Og sådan fortsætter jeg simpelthen bare rundt med retsiden her mod mig selv hele tiden. Sætter de her masker ind på pinden, og strikker videre med den nederste pind. Og nu strikker jeg lige et par pinde, så vi kan se, hvordan det ser ud. Nu har jeg lige strikket et par pinde her, så vi kan se opslaget, det ligger hernede, og vi strikker jo bare sådan rundt og rundt og rundt her over 2 sider, så vi har lukkede ender her, og opslaget liggende hernede, ikke? Meget, meget, meget fint. Hvis man er i tvivl, når man sidder her og strikker rundt og rundt og rundt over 2 pinde, hvornår man er nået til en omgang, altså har lige mange masker på hver side, så er det jo, når du når hen til din garnende, det vil sige, jeg har strikket en omgang mere heromme end her, så hvis jeg lige strikker den her pind, så har jeg altså lavet en hel omgang, fordi så kommer jeg hen til garnenden, som er der, hvor jeg slog op fra. Sådan der. Så er der lige mange masker på begge sider. Hvis man skal slå rigtig mange masker op, ligesom jeg har gjort her, så slår man det op over 2 rundpinde. Og når man så skal strikke, hvis vi forestiller os, at jeg skal til at strikke min første pind her, så i stedet for at tage den rundpind, der kommer her fra den anden side af og strikke, så for at kunne komme rundt på vores rundpind, så skal jeg have fat i den anden ende af den her pind. Så går jeg så lige om og finder den her. Så den her side bliver hele tiden strikket på den samme rundpind, og den anden side herom bliver hele tiden strikket på den anden rundpind. Så jeg strikker altså bare videre på mit arbejde med den anden ende af denne her pind. På den måde, der kan vi altså komme rundt, selvom at vi har rigtig, rigtig mange masker på pindene.